Det er en mundtlig aflevering til modul 7, som handler om proteiner og enzymer. Jeg skal først snakke lidt omkring katalase, som er et protein, og snakke lidt omkring proteinets opbygning. Hvis vi starter på lidt grundlæggende, så er proteiner helt tilbage fra starten, at det er opbygget af aminosyre. Og aminosyre de er opbygget af en syregruppe og en amingruppe. Hvis man har 2-50 aminosyre i en kæde, så kalder man det et peptid. Og hvis man har over 50 aminosyre i en kæde, så bliver det til et protein. Et eksempel på et protein, det er katalase, som vi ser her, som er et enzym. Enzymer og også proteiner. Som man kan se her, så har det en hel masse forskellige rumlige opbygninger. Som man kan se her, så lyder spørgsmål B på, at man kan se, at dette protein også har en kvarternær struktur. Det vil sige, det samlede af det hele her. Og så skal man forklare, hvor i den består. Den kvarternære struktur, det er sådan set det samlede af den hele, det vil sige opbygningen af de understrukturerne. Og understrukturerne derfra, det er det tertiære struktur. Og man kan forestille sig, at den havde 4, fordi hvis man kigger på det, så har den sådan 4 relativt symmetriske eller ens struktur her, bare drejet og vendt på forskellige måder. Og nedenunder det, altså i understrukturen af en tertiær struktur, så er der så både primær struktur, men selvfølgelig først sekundær struktur, som enten er det, som man ser her, som er en helix, en spiralstruktur, hvor at aminosyrene, kæderne, altså selve rækkefølgen, at de sidder over for hinanden i en spiralform, eller de blå her, som er det, man kalder foldbladstrukturen, hvor de sidder over for hinanden i sådan nogle trappeforme, og så igen sidder sammen selve aminosyrene, og så helt nede på det primære struktur, som selvfølgelig er aminosyrerækkefølgen. Så hvis man skal snakke om katalase lidt mere konkret, så kan man snakke her om hvor man bruger det som en katalysator til spaltning af hydrogenperoxid som så danner dioxygen og vand. Det man så ser på her, det er i det her forsøg, det er, hvor man øger substratkoncentrationen, og man så vil prøve at undersøge, hvad der sker med selve reaktionen og reaktionshastigheden. Og det man kan se i det her, det er, at her har vi 0,5% hydrogenperoxid. Og jo mere vi tilsætter af det, jo mere vokser den. Men man kan se her, hvordan den er sådan lidt linjer her i starten, og så den flader ud her til sidst. Og det er netop også sådan her, at en reaktion eller reaktionshastigheden, den forløbe i forhold til mængden af substratet, som i det her tilfælde er den øgede koncentration af hydrogenperoxid. Og altså grunden til, at selve reaktionen den flader ud, som vi snakkede om her, det er simpelthen fordi, fordi man har den samme mængde enzym hele tiden, i det her tilfælde katalase. Og når man når et vist punkt, så er enzymet har kun én aktiv side, hvor det kan omdanne substratet til et produkt. Og på et eller andet tidspunkt, så når man den øvre grænse for hvor meget, eller ikke så meget for hvor meget, men hvor mange af de her, enzymer her, som kan arbejde videre på det. Og så flader den ud, og så bliver den helt konstant. Og så er det netop kun, hvis man tilsætter mere af enzymet, at hastigheden igen vil stige, og reaktionen vil ske hurtigere. Nu skal vi så se lidt på, hvordan enzymaktiviteten påvirker temperatur og surhedsgrad. Hvis man først kigger på den første her i forhold til temperaturen, så kan man se, hvordan at reaktionshastigheden den stiger eksponentielt indtil det, man kalder optimum temperaturpunktet. Og det er simpelthen fordi, at de får mere og mere energi, som temperaturen stiger. Og her, så når man så her, for det her enzym, som vi kigger på her, så når man det omkring ca. 37 grader. Det man kalder optimum temperatur. Herefter vil reaktionshastigheden så falde igen. Og det sker simpelthen fordi, at
at enzymet det begynder at denaturere i kraft med, at varmen den stiger. Og så kan man se her ved omkring de 60 grader Celsius, så denaturerer det simpelthen så meget, at enzymet ikke vil kunne fungere mere. Holder op med at have funktion. For pH'en, det vil sige surhedsgraden, så er det lidt anderledes. Man kan se, at enzymaktiviteten den begynder at stige ved en vis pH her, og det vil sige, at hvis pH'en den er lavere end det, så kan den simpelthen ikke, altså det vil sige mere syrlig end det, så kan den ikke, så er slet ikke gang i aktiviteten på enzymet. Så når vi også til en optimum pH her, og efter det vil det så fortsætte bare den samme vej, eftersom at den bliver mere og mere basisk, selve enzymet, og så bliver det også stoppet med at fungere igen. Så det er vigtigt at have de her ting under kontrol, når man laver både forsøg, men også når man bruger dem under produktion af forskellige ting, for ligesom at optimere selve processen. Ja, og så her til sidst skal vi se på, at hvis man ikke vil måle på dioxygen, som man gør i det andet forsøg med skumdannelsen, hvordan man så også kan måle aktiviteten af katalase. Og det kan man ved at kigge på dioxygen, som også bliver dannet under reaktionen, og så kan man så se, hvor hurtigt og hvor meget dioxygen der bliver dannet. Fordi at i leverekstrakt, som man ser her, som så er nede i hydrogenperoxid, så i leverekstrakt er katalase en naturlig del af det. Og så kan man så se her, jo mere leverekstrakt man tilsætter til et vist punkt, jo højere vil niveauet af dioxygen være.